Er du ikke her, hva'? Røget has. Og så giv den gas. Hey! Gamle rundt fjert. Jeg vil først se på, hvad Så syr det, Splat. Nej, mand. Og en hand det der. Jeg kom til med mig som lørdag. Jeg åbner den, jeg kan ikke læse. Der står. Det kan være. Et, to. Jeg holdt din kæft. Du skulle da kænge, fætter. Skal vi have noget fælles fisse her? Er I klar? Jeg rapper den hurtigere end Suspekt. Er du klar? Når han begynder at rappe, så rapper den hurtigere. Er der video eller hvad? Du siger, du er en mand, pige, hvem, hvor en hen, hjemme sengen, uden slænger, boller rundt på gråden, du fornemmer, falder, du fornemmer, jeg er noget, du glemmer, jeg kan fætter, hvor du væk, så rapper du en big rap, du fornemmer, jeg skidt bjerg med kving, jeg får din big sweater efter tiden, eller lad mig klippe på de skide spjætter, langt stænger, du står ude i hver som en slangspringer, jeg kan trække til dig, Nej, der er ikke noget. Du er så varm, der du. Jeg fik lige sådan en her i røven. Emil kører god stil, og se min profil i beskidte blad. Amatørsektionen med en kæmpe stor pæk i din midtersmart. Er du træt af din hemmelige mennesker, så lad mig komme, hvad din hemmelige elsker. Lad mig give dig, hvad du drømmer om og tænker. Du er helt skidt. Åh, Bette Busse, kan du sutte på mit pæk? Gytten! Her, vi stiller den her.